Hej alle sammen. Denne video er til alle, der leder efter et billigt og pålideligt IPTV-abonnement. Jeg har lige, hvad du har brug for, og jeg kan prøve det gratis. Da vi ikke kan offentliggøre videoen, der præsenterer vores tjeneste på YouTube, fordi YouTube i øjeblikket sletter alle IPTV-videoer. Og vi kan heller ikke lægge et direkte link til vores Telegram, for så bliver videoen slettet. Jeg viser dig på video, hvordan du kontakter mig. Bare gå til min Telegram-konto på skærmen, send mig en privat besked, så sender jeg dig din test. Det er hurtigt og nemt. Du kan prøve vores service gratis i 48 timer. Du kan også kontakte mig på WhatsApp. Jeg viser mit nummer på skærmen. Jeg står til rådighed for at besvare dine spørgsmål. Det var alt for denne video. Du kan finde alle detaljerne i beskrivelsen. Du skal ikke kommentere denne video, men like den for at hjælpe med referencer. Tak. Hav en god dag.